Ja. Prøve SS 36 Søbo, Anderup L Minirally. Ja, 30 meter. Top højre 5. 100, top 5, ned. 160, venstre 5. Meter, højre 1. Og beskilt. Et 120. Top 5. Et 120. Højre 5. Kommer top højre 5. Venstre 5 og højre 5 hen over top 5. Og 100. Højre 3 lang. Og 200. To i skilt med det blå skilt. Over 80. Top 5. Over på grus. Thank you.
50, venstre 2 med hus. 120, top 5. Venstre 2. 100, højre 2, langt med det der runde spejl deroppe. 200, højre 3. 50, venstre 4, 140, højre 5, kommer top højre 5, 120, top 4, kommer venstre 4, 100, top højre 4, og 100, top venstre 5, 160, top højre 5, og i mål, 200, højre 5, går venstre 5,